her, det er Spider, også kendt som Moder, skulpturen af Louis Bourgeois, lavet i 1996. Det er en stor edderkop, lavet af forskellige bronzedele, der er sat sammen og er bevægelige, som vi også ser på billederne. De er bevæget og kan sættes op i forskellige positioner. Det er en meget stor skulptur, den fylder enormt meget i et rum, på trods af at delene egentlig har et ret lille rumfang, når lagt ved siden af hinanden. Og det er der helt klart tænkt på fra kunstnerens side. Navnet Moder, det er en reference til Louise Bourgeois' barndom. For hende, der er edderkopper faktisk betragtet som hjemlige, hvilket er noget, der skiller hende meget ud fra mange andre, fordi at de var en stor del af hendes barndom, da de optrådte i hendes hjem, og meget i varme kældre, der hvor hun boede i Frankrig, der var de overalt, og de repræsenterede ligesom hjemmet på den måde. Udover det var hendes mor også en spinderske, og det her var et arbejde, der ligesom eksisterede overalt i deres hjem. Hendes bedsteforældre havde været spinderske før dem, og det hænger også ligesom sammen med edderkoppen, der spinder edderkoppespind, og derfor føles den som den minder hende om hendes mor, både på grund af det her hjemlige og det her med spinderne. Hos edderkopperne er hunnerne også de største og ofte de mest magtfulde, og i nogle racer der spiser de endda hannerne. Så det kan man sagtens lave en reference til, at Louise ser det simpelthen som, at moren måske virker som om hun var den mest magtfulde i hendes familie, ligesom edderkopperne er, ikke? At de ligesom har de har det til fælles med edderkoppernes familie. Hvis vi ser lidt nærmere, er den her edderkop faktisk også skadet. Vi kan se her på det her billede, der stikker nogle nåle igennem overdelen af dens arm, eller ben. Og det lige pludselig så vender det vores syn, når vi både har fået det, jeg lige snakkede om, baggrundsviden, om hendes familie, og de ting, der betyder noget for hende. Og vi så ser, at den her edderkop faktisk ikke er så faretroende, som vi normalt ser den. Fordi det her, det er nemlig noget, der passer enormt dårligt på den symbolik, edderkopper normalt typisk har. Fordi edderkopper, de bliver set som farlige, og de bliver set som listige og ubehagelige og giftige. Og alle mulige ting, vi helst ikke vil associeres med. Men lige pludselig så er den her edderkop, for det første at den betyder noget om familie og noget om moderhed. Og det er gode ting. Og udover det er den skadet. Man kan faktisk se, at den trækker den her opmærksomhed til sig ved, at vi siger ad, og vi er bange, og vi synes, den virker ulækker. Men så når vi kommer tættere på, så er det slet ikke det indtryk, vi egentlig får. Det er også svært at lægge mærke til, at som man kan se her, den er stor nok til, at man kan gå under, hvor man nærmest kan føle sig beskyttet. Ikke som om man er inde i et fængsel, men mere som om man er ligesom man er lukket inde, og at den vil tage slaget for hende igen. Det her hører sammen med, hvordan hun ser den som en mor, og hvordan hun ser den som den, der passer på, hvilket også den rolle edderkoppen har i den virkelige verden. Netop med det her med at beskytte med sine store ben. De her ben er jo også enormt spinkle. Vi kan faktisk se, at den er næsten ved at falde om, som igen passer godt med det her med, at den har nåle igennem sine ben. Den er skrøbelig. Det her det er det sidste, den overhovedet kan klare. Altså må vi til sidst sige, at værket reflekterer ligesom kunstneren og en slags fortælling om hendes personlighed, og prøver at fange vores opmærksomhed, og så prøve at holde den, hvilket passer til den måde, vi laver kunst i nutiden, fordi at ofte er der et problem med, at det er svært at holde den her opmærksomhed. Når der er så mange ting i vores elektroniske verden, vi skal prøve at kigge på, så er det enormt godt at have noget som det her, der virkelig er øjenfangende, der virkelig fylder meget i et rum. Vi så i den her udstilling, vi har forneden hernede, på det nederste af de her to billeder, der kan vi se, at i det her rum, der er der andre ting i rummet, som også skal udstilles på den her udstilling, men den stjæler fuldstændig showet. Det hører igen sammen med det her med, at dens rumfang er så stort i forhold til, hvor meget materiale, der egentlig er brugt, hvor meget den burde fylde. Og det kunne have noget at gøre med, at hun har lavet den specifikt af den her grund til at fange vores opmærksomhed, og så beholde den med den her interessante historie, der ligger bagved.
som man aldrig vil se på første gang man kigger.